Jeg vurderer, at vi har et rigtig godt og tillidsfuldt samarbejde med Uddannelsen. Det, der er vigtigt, det er jo, at man opstiller nogle realistiske forventninger til kunderne. Fordi et er jo, at man kan sætte nogle drømme i gang, og de kan sætte nogle drømme i gang. Men det hjælper jo ikke rigtig noget, hvis man bygger nogle forventninger op, som ikke kan realiseres rent økonomisk, når man kommer ned og skal have tingene kigget igennem og bevilget i pengeinstituttet eller banken. Der sker ofte det, at når man kommer i en bank, så er man jo nødt til at generalisere lidt. Der er ikke en konkret tegning, der er ikke en konkret økonomisk opstilling på et hus. Men når de kommer hos mig, så er det jo det første, vi laver. Jeg plejer at lave den her, at kunden kommer med nogle forventninger om, hvorfor et hus de gerne vil have, og hvorfor en økonomi de gerne vil bruge. Og der er det egentlig min opgave at prøve at få de her to ting til at nå sammen, således at vi kommer til at bygge et hus. Og så er man fri for som kunde at løbe, jeg plejer at sige, som en bordtennisbold. Først til banken, så til os, så til banken og tilbage igen. Her kan de klare det hele hos os, og så kan vi i løbet af 24 timer få et svar fra vores samarbejdspartner Jyske Bank. Vi oplever, at det er realistiske beregninger, vi modtager.